Jeg kan nemlig zoome med det her, det kan jeg ikke med det andet. Nå, nej. Nej, det kan man vel ikke. Det er vel kun, når man tager billeder, man kan gøre det, ikke? Jo, det tror jeg. Ja. Hun virker jo enormt stille og rolig at have mere at gøre. Ja, rolig? Ja. Ja, meget. Okay. Hun har skønt sig sådan noget. Hvor er du henne? Du havde hende forsikret, ikke? Jo. Hvor er du henne forsikret henne? Det kongeriget. Okay. Hvad er det, det hedder? Jo. Kongeriget i Danmark? Ja. Ja. Altså udvendighed, ikke? Ja. Det er 45.000. Den ville kunne overtages? Jamen, det kan man overtage, ja. Okay. Det er et godt forsikringsselskab. Det jeg skrive under på. Det er godt. Jeg har jo fået testet det, det kan du høre. Jeg skal bare ikke. Det er også... Det er det, jeg er mest bange for. Det er, jeg er bange for at få en hest igen, hvor jeg magter simpelthen ikke at skulle sige farvel til flere. Nej, det forstår jeg godt. Og når jeg har dem på den måde, jeg har dem, man knytter sig altså rigtig meget til dem. Jo. Fordi de går ud i ens baghave, ikke? Jo. Du nusser dem på mulen hver eneste morgen og hver eneste aften, ikke? Og, Jo, nu får det andet ja. Og de følger med i dagligdagen, og jamen, altså det bliver bare noget andet. Ja. Ja. Jeg har som sagt haft den siden nummer 2. Hun har aldrig fejlet noget. Nej. Andet end det her det er første gang, Ja. at der er sket en skade. Ellers har det bare været småskrammer, ikke? Ja. Så hun er altså en robust hest. Altså, Hun ligner også en robust dame. hun er ikke sådan en, du ved, der... Der er nogle, de er jo... Bare der sker lidt en lille smule, ikke? Så... Ja. Altså, en springrytter, ikke, der har sprunget hende meget. Ja. Som har haft hende ude til springstævner og... Jeg må sige, at jeg er overrasket over, så kort den gik i starten. Ja. At den så alligevel kan gå. Men det er lige, altså... Det der med, når der kommer vægt på, ikke? Ja. Fordi ellers, altså... Hvis hun kommer kold ud og bliver lanceret, Ja. så er der jo ikke noget. Det er kun lige, når der kommer vægt på, lige med det samme, ikke? Ja. Det plejer faktisk at lancere hende lidt. Fordi så når man sætter sig op, så er der ikke noget, ikke? Så... Ja.
Det er svært at filme og kigge samtidig.